PJ. De store, eller? Ja. Lad os ramme... Spik også ryg og så bagskulder, hvis det. Lad os gøre det. Ja. Så bagskulder. Ryg og bagskulder i dag. Vi sidder her på Islands Brygge og nyder solen. Danmarks nice vejr en gang imellem i hvert fald. Så tager vi over i Best Gym og træner fucking hårdt. Præcis. Hej. Så smutter vi fra Bryggen. Vi skal over at træne. Hvad er det, du drikker, PJ? Bare lidt pre-workout. Pre? Jeg tror, du har shaker. Bare for shaker. Så pre-workout. Jeg tager også min lige om lidt. Fokuserer på, at vi ikke kan squeeze fra top til bund. Stadigvæk med perfekt form. Ikke noget med at svinge den op. Helt til kontrol. Alt til kontrol op, ikke? Ikke den der skal kontrollere dig. Yeah, let's do this, man. Musik, du hører? Old school gangster shit, man. Cannabis in the house, baby. Woo! Mm. When I say can I, you say can I, boss? Dude! Big.
57. 6 months, man. 60 plus. Cigarro. Fucking Pumba back there. Yeah, that's what I'm talking about. Looking good, man. Det er for inspiration fra Kevin Lurling. Donnie Inters, en af den bedste ryg. Prøv den. Giv det et forsøg. Den er rigtig god til at aktivere den her sted lande. Det kan jeg lige vise her nu. Så jeg ligger på typisk 5-20 gentagelser. Så let's do it, baby. Dagens rygtræning. Vi nåede bagskulder. Vi har været 2 timer. Giv gas. Det er varmt. Normalt træner I maks. En anden time, men når man bare kører ud af og har høj intensitet uden pauser og får trænet igennem, så bliver man så lang tid, der skal til. Hvor lang tid plejer du at træne, Patrick? Halvandet til to timer. Ja, det er det, jeg gør for det, og det vil jeg være med at gøre. Det virker for mig. Så man skal træne med sund fornuft, hvad der virker for en skal man køre efter. I dag vi kører kun rykket af 7 forskellige øvelser. Gennem vi fem sæt på de fleste af dem. Ja. Og så en del drop set også med nogle af dem. Så drop set, lidt super set. Nej, en test til mig. Så ja, fucking nice, at følge med derude. Vi kommer til at filme en masse med PJ. Og I kommer til at se ham vokse fra uge til uge, så det bliver fucking nice at se. Så skriv en kommentar ned under, hvis I har nogle spørgsmål. Og vi vil meget gerne besvare det, hvis der er noget, så følg med. Tak for, at I er derude. Vi ses. See ya. Det her, det er Big Boy Problems. Prøv at tage en trøje, Patrick. Ah, hvor du sjov. Han kan allerede ikke tage den af. Jeg skal ikke vise den frem. Det får mig ikke komme frem. Vi får den senere. Jeg hjælper lige Patrick med at tage en trøje.